ikke? Så er det nu. Så er det nu. Er det sandt? Jeg kunne godt kunne mærke det lidt. Det kan jeg godt forstå. Men kun lidt. Ikke meget. Det bliver meget, det der. Du har bare ikke lavet flot udspring. Jeg filmer det jo. Det lyder godt. Han er en enorm rar mand, og han er meget beroligende. Hvad? Jo, det så I med mig, gjorde I ikke? Jo, derovre der har du turning torso, og så er det sådan, nå okay, hvad sjovt, ja. Det er hvad der er der nu? Det er Senja! Kom så Senja! Skal man stå der med armene og blaften fast? Ja, så holder han egentlig ikke så siden. Og så siger han 3, 2, 1, nu, og så på nu, så tager man ud. Nej, jeg tager det ikke. Nu springer du til. Ja. Fuck, hvor hun har så. Hold kæft. Du er Senja! Sådan Senja! Nej, hvor meget. Det kom så nu. Woo! Træk dig op i højdet! Jeg får ikke filme det. Jeg tror ikke, at det er den der info. Men det er lidt close-up. Det er lidt for close-up. Ja. Ja. Så det var... Man er ikke velkommen til at sætte sig ind og det er jo bare... Hvor sidder kameraet på nu? Ja, sidder de. Så der. Så det er bare... Trykker bare på den der runde, ikke? Og så til den. Så kan du se deroppe, så begynder den at tælle. Så trykker jeg bare der igen. Hvad er der nu? Det ved jeg ikke. Nu er du lidt mere. Hvor er det her? Hvor har vi det? Godt, var du nice. Sådan Senja! Hvordan var det Senja? Senja, hvordan var det?